i Skulpturparken, der har vi også en musikhave med masser af udendørs instrumenter, hvor både store og små kan udfolde sig musikalsk lige så meget de lyster. Og vi har et kryds- og bollespil også, så der er masser af aktiviteter at komme efter her. Herovre bagved, der har vi en pergola med mulighed for at sætte sig med sin varme kakao og madpakke, når man trænger til en pause. Skulpturjagt? Ja. Fandt I den der gule æren? Ja. Sådan, var I gode. Tak. Ja.